Jamen, jeg har valgt at tage uddannelsen i humanistisk organisationsudvikling, fordi jeg har savnet en lidt mere sammenhængende dimension på min måde at bedrive ledelse på. Det giver en mulighed for at reflektere over sit eget arbejde, som man slet ikke får andre steder fra. Masteruddannelsen i humanistisk organisationsudvikling anlægger humanistiske vinkler gennem inddragelse og sammentænkning af etik, videnskab, teknologi, samfundstænkning og menneskesyn. Jamen, uddannelsen skal man tage, fordi vi simpelthen har brug for flere ledere, som begynder at tænke etik, moral, filosofi ind i de store samfundsmæssige udfordringer, vi står med. Og du skal også tage uddannelsen, hvis du ønsker dybtgående faglig viden og teoretiske redskaber til at forstå og udvikle organisationer på et humanistisk grundlag.